Hej. I dag vil jeg fortælle jer lidt om de store afstande, der er i rummet, og de enheder, vi bruger, når vi snakker om de store afstande, som for eksempel et lysår. Det astronomiske objekt, som er tættest på os på Jorden, er faktisk Månen. Månen er så tæt på, at vi stadigvæk kan bruge metersystemet, når vi snakker om afstanden. Den er nemlig kun 380.000 km væk. Når vi bevæger os ud i solsystemet og begynder at snakke om afstanden mellem planeterne, så bliver metersystemet lidt ubrugeligt, da afstandene begynder at blive så store, at det er svært at forholde sig til inde i hovedet. Så derfor har vi fundet på en ny enhed, som er den, vi kalder en astronomisk enhed. Og en astronomisk enhed er middelafstanden mellem solen og jorden i jordens bane rundt om solen. Forlader vi solsystemet og begynder at kigge på afstanden til de stjerner, som vi kan gå ud og se på himlen en klar nat, så bruger vi den enhed, som nok er den mest kendte af dem alle, nemlig et lysår. Og det er fordi, at når vi snakker om afstanden til stjernerne, så bliver en astronomisk enhed igen meget, meget lille. Som eksempel så kan vi snakke om den nabostjerne til vores sol, nemlig Alpha Centauri. Den er 4 lysår væk, men i astronomiske enheder er den 250.000 astronomiske enheder væk. For at forstå, hvor langt et lysår egentlig er man nødt til at vide lidt om, hvor hurtigt bevæger lys sig. Og det bevæger sig cirka med 300.000 km i sekundet. Det svarer til, at på 1 sekund vil lys kunne nå at bevæge sig cirka 7,5 gange rundt om jorden. På et år er der ca. 30 millioner sekunder. Så hvis vi ganger 30 millioner sekunder med hastigheden af lyset, som er 300.000 km i sekundet, så får vi længden et lysår. Når vi så begynder at snakke om afstanden til stjerner, som er nogle lysår, f.eks. Nordstjernen, som er 430 lysår væk, i kilometer, der vil det være 4 billiarder kilometer. Når vi snakker om afstanden inden for vores galakse, nemlig Mælkevejen, så bruger vi mest lysår. Men vi har også en anden enhed, som også er meget anvendelig, nemlig den, der hedder en parsec. Hvis vi har solen her og jorden her, og vi sidder på jorden og kigger på en stjerne meget langt væk, så vil stjernen se ud, som om den har en bestemt position i forhold til baggrundsstjernerne, som vi har her. Når jorden så et halvt år senere har bevæget sig om på den anden side af solen, og vi kigger på den samme stjerne, så vil den se ud, som om den har flyttet sig i forhold til baggrundsstjernerne. Den vinkel, den lille vinkel, der opstår her, er den, vi kalder den parallaktiske vinkel, og den måles oftest i buesekunder. Når I står og kigger på stjernehimmelen en klar nat, så vil I cirka kunne se 180 grader fra horisont til horisont. Hvis vi deler 1 grad op i 60 lige store dele, så får vi det, vi kalder bueminutter. Til sammenligning så vil det område af himlen, som månen og rent faktisk også solen fylder, er cirka 30 bueminutter, eller en halv grad. Hvis vi igen deler et bueminut op i 60 lige store dele, så får vi det, vi kalder buesekunder. En parsec er den afstand, hvor en stjerne ser ud til at flytte sig et buesekund i forhold til baggrundsstjernerne, mål fra jorden med et halvt år imellem. Afstanden til Mælkevejens centrum er 25.000 lysår. Det kan vi også benævne som 8 kiloparsec, hvor kilo det står for 1000. Afstanden til vores nabogalakse Andromeda-galaksen er 2,5 millioner lysår. I parsec der er det 780 kiloparsec. Det var lidt om afstanden i rummet. Tak fordi I så med.